Ja, ja, men det er jo ikke stort. Det er også vi kan heller ikke væk. Vi er derovre. Jeg er på. Jeg tror du vil gå over ved ræb. Har man gerne lov til at hjælpe med det, hvis det var? Hvad er det? Altså, det giver nok... Hva? Så lad være med at skubbe hinanden. Lov mig det. I kan sagtens hoppe uden at skubbe. Sådan. Ja, ja. Så prøver vi. Se, det går jo fint jo. Nu passer du på, når du så kommer derop, så skal du lige have fat i en strik over. Nu kommer jeg op i hængekøj ved lidt.